der sker det, at igen i år har vi cirka 300 børn til at for det første har de lavet julepynt hjemme i deres institution heroppe til, i dagen op til. Og det kommer de så i dag og pynter deres eget træ, som de så tager med hjem igen, når de er færdige her om times tid eller sådan noget. Og lige nu har de lige blevet færdige med at danse om det helt store juletræ, som er så flot i år på Aksetog. Og lige nu danser de så lidt rundt om deres eget juletræ og er på vej op i vores fine scenevogn her for at få den godt i pose, som de så kan sætte og hygge sig lidt med og høre lidt julemusik. Og nissefar han render rundt og underholder dem. Det var en tradition med succes. Der var lige lidt opstartsproblemer med lyden i scenevognen, men da det først kom i gang, så kørte det jo. Institutioner skal melde sig til, men der er nogen, der sådan bare kommer drysende, og det er også helt legalt. Så de får selvfølgelig samme oplevelse som dem, der har meldt sig til. Første år, der var vi 150 eller sådan noget, og så er det stille og roligt vokset, og nu har vi så rundt de 300. Så der er åbenbart nogen, der laver børn ude i byen. Lige nu det er bare opvarmning og hygge, og så senere på dagen, så kommer det store juleoptog, hvor julemanden kommer ind i havnen og går op på rådhuspladsen og tænder det juletræ derop. Og så trækker de her ned bagefter, og så bliver det store juletræ tændt på Aksetog af julemanden på sædvanlig vis med en lille stjerne, der farer fra terrassen på Café Aksetog ved til efterhånden. Og når den så rammer træet, så bling, så kommer det lys i træet, plus træerne rundt på Aksetog.